Velkommen til et effektivt stræk for nakken. Sid et øjeblik med lukkede øjne. Mærk efter i kroppen. Og bonus i dag er, at du får lidt styrke til maven. Øvelsen kan du snilt lave, inden du lægger dig til at sove om aftenen, eller inden du står op om morgenen. Så skal du ned og ligge på ryggen. Og du strækker benene, du strækker armene, skuldrene væk fra ørerne. Så fletter du dine hænder bag på hovedet der, hvor du kan mærke, at du ligesom er højst. Så samler du fødderne. Og samler albuerne. Og så løfter du hovedet op, kigger ned på tæerne. Og ruller tilbage igen. Og armene ud til siden. Fødderne ud til siden. Og så sætter vi en vejrtrækning på, så det vil sige, at du trækker vejret ind, når du samler fødder og albuer. Så puster du ud og løfter hovedet op. Trækker vejret ind på vejen tilbage. Puster ud, albuer, fødder ud til siden. Vi gør det igen, så du samler. Trækker vejret ind. Puster ud og kommer op. Trækker vejret ind og kommer ned. Puster ud. Albuer, fødder ud til siden. Næste gang kommer du lidt højere op. Så du samler dine fødder. Samler albuerne, trækker vejret ind. Løfter hovedet. Kigger ned på fødderne. Puster ud. Og kommer ned. Igen. Albuer. Og fødder ud til siden. Sørg for, når du kommer op, så samler du fødderne. Og strækker store tæerne lidt op mod dig. Så tag en indånding, samle. Kom op, pust ud. Hagen ned mod brystet, kig ned på fødderne. Pust ud. Og kom ned igen. Næste gang, når du kommer op, så prøver du at presse hælene væk fra kroppen, så du ligesom også får et stræk bagpå. Så udover at få et stræk bag på nakken, så får du også et stræk bag på benene. Tag en indånding. Saml albuerne, saml fødderne, pust ud. Kom op, kig ned på fødderne. Pres hælene væk fra dig. Og kom ned igen. Træk vejret ind og samle. Pust ud og kom op. Pres hælene væk. Træk vejret ind og kom ned. Pust ud, arme, fødder ud til siden. Sidste gang, samle. Træk vejret ind. Kom op, pust ud. Pres hælene væk fra dig. Hagen ned mod brystet. Pust ud. Træk vejret ind og kom ned. Pust ud. Arme, fødder ud til siden. Tag armene ned.
Træk vejret. Øvelsen her giver dig et godt stræk bag på nakken. Og spændinger i nakken og halsen kan også genere din kommunikation, din måde at tale på. Stræk dig godt igennem. Og kom stille og roligt op på din måde. Og mens du kommer op og sidder, læser jeg for dig. Det er i orden at lave støj. Jeg udtrykker mig frit og glædeligt. Jeg siger min mening med lethed. Jeg udtrykker min kreativitet. Jeg er villig til forandring. Jeg kommer fra denne her bog af Louise Hay. Helbred dit liv. Jeg håber programmet her hjalp dig. Ha' det rigtig godt, til vi ses. Namaste.